Hånden ned i gul maling. Fra Smilets by til Dødens Avenue. Ret vildt lige at stå her. 2 østjyder på opdagelsesrejse. Ej, hvor er den fed. Er det ikke fed? Til bandekrig og ballondyr. Mor og morskab. This is 7th Avenue. This is Death Avenue. At least 3 people weekly would be murdered here. Jesper Grønkjær og Thomas Vågemod er taget til Honduras i en insisterende jagt efter smilet. I et land, der har sat verdensrekord i mord, og med en fattigdom, der er til at få øje på. Det er det ikke gak. Nu står vi her i et quizshow. Det er smukt. Tag med på en optimistisk, vanvittig og alligevel dybt alvorlig rejse. Lo prometto. Smilets ambassadør. I håb om at kunne sprede smil på Dødens Avenue. Jeg synes, der er én ting, der er rigtig, rigtig vigtig. Og det er, at vi to kigger hinanden i øjnene undervejs og siger, er der noget, som helst i tvivl om, så stopper vi. Ja. Birthday. Any of you? Eksklusivt på TV2 Østjylland. Første del mandag den 19. december.